sammen. I dag så skal vi lave et What Is It Challenge. Og det går ud på, at man finder 4 ting for sit hus. Og så skal man få bind for øjnene. Og så skal man så føle eller lugte, hvad det så er, man har fået. Så lad os bare komme i gang. Ting, det er den her. Ja, du må meget gerne komme frem i hånden. Er det tandpasta? Ja. En anden ting er den her. Kom frem med hænderne, sådan så man se. Så skal jeg nok gøre sådan her. Hvad er det? Ej, Ida, du har taget mig filmen! Den anden ting er den her. Ja, kom frem med hænderne. Ida, det er helt sådan noget, jo. Hvad fuck er det? Hvad er det? Er det min læbemad? Nej. Jeg kan ikke lugte. Vil du have mere på? Ja. Nej, du må ikke gå i stykker. Nej. Hvad er det? Er det min babylips? Nej. Hvad fuck? Jeg kører op. Okay, så kom frem. Det er min læbrod. Ej! En ting er den her. I ved nok, hvad det er. Kom frem med hænderne, sådan, så man kan se den. Luk sammen. Hvad fuck er det? Må jeg knække den? Det tror jeg ikke. Men I har nok flere af dem. Hvad fuck? I har nok flere. Nej, det er en, tandstik. Korrekt. Jeg tror det første ting, det er den her. Må jeg åbne? Ja. Okay. Ja. Det er en kasse. Det er en æske. Yes. Næste ting, det er her. Det er tebrev. Ja. Næste ting, det er den her, den gætter nok også lidt hurtigt. Nam. Jobba. Det er ikke vasket. Sidste ting, det er... nej. Det er mine bukser. Nej. Er det en vitaminpille? Yeah! Is it challenge? Vi håber, I kunne lide videoen, og så ses vi i vores næste video. Hej! Ja, vi filmer lige.